Skoler, fritidstilbud og biblioteker bliver lukket ned i Gellerup Sogn vest for Aarhus på grund af høje smittetal, det skriver Aarhus Kommune i en pressemeddelelse. I den kommende tid vil sundhedsmyndighederne i samarbejde med Aarhus Kommune stå for intensive indsatser til at sikre test, opsporing og isolation i alle samfundsgrupper i sognet. Aarhus Kommune har allerede i samarbejde med regionen, Styrelsen for Patientsikkerhed, de kommunale institutioner samt boligforeninger og forskellige foreninger i området iværksat en særlig indsats i Gellerup, skriver Aarhus Kommune. Alle grundskoler, SFO'er, klubber, kulturaktiviteter, indendørs idræt og biblioteker bliver lukket ned i sognet, der har 9.332 indbyggere. Samtidig opfordres alle indbyggere i sognet til at se så få som muligt, arbejde hjemme, passe børn i eget hjem og lade sig teste. Det er en del af planen for genåbning af sognet. Automatisk skal lukke ned, når coronasmitten overstiger et vist niveau, der er, hvis der er over 400 smittede per 100.000 indbyggere, der er flere end 20 smittetilfælde den seneste uge og positivprocenten, andelen af testet, der er positive, er over 2, har Gellerup ifølge de seneste tal 439 smittede per 100.000 borgere og en positiv procent på 2,9. Styrelsen for Patientsikkerhed er blandt andet med de blå veste rundt for at ringe på og informere alle beboerne. Herudover har kommunen holdt møder med alle boligforeningerne, de boligsociale medarbejdere, frivillige foreninger, trossamfund i lokalområderne for at få budskabet med opfordring til test spredt så langt ud som muligt, skriver Aarhus Kommune. Andre sogne, der er lukket ned grundet den automatiske nedlukning, er Virring Sogn ved Hedensted og Hedeager og Fredens Sogn i Herning, Sankt Pauls Sogn i København, Ravnsbjerg Sogn i Aarhus og Kollerup Fjerritslev Sogn i Jammerbugt er også ramt. Ritzau.